I dag følger Dennis Dynamite også ejendomsmægleren Jeppe K. til en fremvisning. Det handler om, hvordan man sælger. Folk synes, jeg ser godt ud. Penetrer! Folk godt lide mig. Det at være uforberedt, det er mit drop. Jeppe ved nemlig intet om det hus, han skal ud til i dag. Ellers bliver det simpelthen, ifølge ham selv, alt for kedeligt. Når jeg er uforberedt, der er meget mere på spil. Nej, fuldstændig ligegyldigt. Det er ligesom at stikke pikken ind i et glory hole. Hvem skal sutte min pik? Det er da sindssygt spændende. Hallo? Desværre for mig, så er sælger ikke hjemme, så jeg kan ikke komme ind i huset. Det er ikke særlig bad, det her. Men det er lige meget. Hej, det er Jeppe K. Ja, jeg skal bruge en låsmed igen. Hej, hej. Vi skal kigge på et hus. Vi skal kigge. For stærkt. Goddag. Kan du lige tage min taske? Walk it. Er det au pair eller hvad? Vi starter i haven i dag. Altså, vi får bare lagt fladesten. Ja, det er meget godt i det her. Ja, nej, behold det her. Det er skide flot, det her. Er der åben nu? Så er der åben, ja. Der er der også lidt. Så det er lidt her, det er entré, videre, videre, stue, soveværelset, badeværelse, armatur her. Vi lader sølv. Alt kører som smurt. De tænder på mig, jeg tænder på dem, jeg tænder på hende, tror jeg. Så kan vi to stå her, så kan du ligge nede i badekarret og se på, ikke? Grin, jeg charmerer, videre. Så er der en hel etage til. Den kan I se, når jeg køber. Spisestue, køkken. God stødhøj. Ja. Jeg siger ikke, at jeg kommer til at knippe hende. Men jeg kommer nok til at knippe i dag, og det bliver nok med hende. Jeg kan så godt være helt ærlig. Der er andre bud. Ja. Allerede nu er der andre. Der vi er nu samlet, der står jeg bare og spærer mig kosalat i hovedet på dem. Ikke? Så tænker jeg, at man skal byde nu. Du ved, jeg vil gerne have det her hus. Ikke? Det vil jeg gerne. Okay. Jeg kommer med et bud. Hvad skal vi byde? I Nordsjælland er de potentielle købere klar til at komme med et bud. Det passer Jeppe Kaufmann perfekt, da han selv er blevet klar til at prissætte matriklen. Det her, det er et hus, der ligger på Strandvejen. Have, flere etager. Jeg ved faktisk ikke, hvad huset ligger på. Og det er 15 millioner, det her ligger lige nøjagtigt på. Byd. 11. Det hedder 14, ikke? 12. Vi skal højere. 13. Aldrig nogensinde i livet, om jeg vil købe eller sælge noget til 13. 13,5. Så er der mange, der siger, Jeppe K., er du overtroisk og sådan noget. Nej, det er ikke. 13, det er bare et ulykkestal. 13,1. 13,50. Fuck penge. Du kan låne mig. Så giv mig din sko, eller dit ur, eller din ring, eller et eller andet. 13 og tjen. Giv mig au pair, dreng. Nej, okay. 13 og tjen. 13 og tjen. Jeppe K. skal au pair. Dreng, yes! Jeg henter lige noget champagne og nogle papirer, I lige får med sig, ikke? Jeg har solgt et forkert hus, og der kan man sige, stærkt gået. Fuck det. Ligegyldigt. Pisse ligegyldigt. Yes. Den er til jer. Ræk den eller hæld den ud. Jeg skal lige høre en sidste ting. Herovre, ikke, der ligger der jo også en perle. Vil I have det i stedet for? Ej, nu er vi forelsket til den der. Det er lige meget. Altså, hvis det er det her, I forelsket, det skal være. Jeg skal bare lige finde nogle andre papirer så. Tintin, tager jeg ham med mig? Ja, du tager Tintin med dig. Tintin, you go with him, okay? Nice to meet you. Mens Jeppe tager sig godt af sin nyerhvervede au pair-dreng, tager vi tilbage til Kongelunden, hvor Ilmarte har noget vigtigt at sige. You know this? Jeppe K. og hans nye au pair-dreng hygger sig, mens de venter på ejeren til det hus, Jeppe netop har solgt. I hate waiting. It's the worst thing in the world is waiting. Jamen ligesom vi skal til at sige fuck det, vi kører, så kommer ejeren af huset hjem. Hej, hej. Og til Jeppe K.'s store lettelse, jamen så er det et female, vi har med at gøre. Tillykke! Ja. Tillykke med hvad da? Jeg har solgt et hus. Ja, hvad har? Jeg har solgt et hus. Jamen mit hus er da ikke til salg. Altså det er alt, altså... I teorien så er alt til salg, ikke? Jeg er også til salg. Jeg er super eventyrlysten i dag, så jeg vil prøve at være sammen med kun én pige. Ja, du behøver ikke tage nøgler frem, der er åben her. Det tror jeg ikke, jeg har prøvet siden jeg mistede min mødom.